Hej og velkommen til. I dag der skal vi kigge på tryksprøjter, og der er mange modeller fra de små håndmodeller over rygmodeller, og med eldrift og med manuel drift. Så det kigger vi lidt på. Her har vi så vores lille håndholdte 5 liters model, som den oprindelige mig her, og en manuel en, hvor man selv laver trykket i håndtaget ved at trykke det op og ned. Den har vi fået en lidt smartere udgave her, hvor man simpelthen trykker på en knap. Sprøjten går i gang, og den er tryk. Og det tryk, det driver så en sprøjtevæske ud igennem. En model, man kan sagtens bære den i hånden. Hvis den er helt fyldt, kan det jo være rimelig smart, at der er en bæresele. Den næste model, jeg vil vise her, det er en rygsprøjte. 16 liter. Det er en manuel model, hvor man den er trykket ved at pumpe med sådan en håndtag her. Så bliver det dannet tryk ind i et lille kammer her. Nu kan sprøjten. Bæreseler. Det her, det er så en rygsprøjte med batteridrift, hvor at batteriet er et lithiumbatteri. Det gør, at sådan en 10 liters model som den her, uden væske i, vejer cirka 3 kilo. Så den er meget let og handy. Der er selvfølgelig det væske, man skal lægge oveni, når man skal vide, hvad den vejer. Dejlige bæreseler, god polstring. Polstring ind mod ryggen. Alt i alt en behagelig rygsprøjte at gå med. Fås i den her 10 liters model og en storbror på 16 liter. Og så sprøjter den ud, og når den har dannet det tryk, den gerne vil, standser motoren. Starter igen, når man sprøjter. Den samme sprøjte med stærkere motor. Og på den her model er der mulighed for at... Der er 2 forskellige slags tryk, man kan sætte på den. 2,5 bar og 5 bar. Den giver henholdsvis 1,2 og 1,5 liter i minuttet, når man skal vide, hvor meget man bringer ud. Så når man skal bruge sin sprøjt, så skal man jo huske på, at man ikke putter mere væske i, eller gift, eller hvad man nu skal sprøjte med, uanset hvad det er, end at man skal bruge. Sådan så, at der ikke står noget tilbage i sprøjten i flere måneder, der er den ikke rigtig godt af. Nu er sprøjten monteret på ryggen, og vi er klar til at sprøjte. Det kunne være ukrudtsmiddel her. Her har jeg monteret sprøjteskærm på. Når det blæser en lille smule ligesom i dag, er det meget rart, at der er sådan en skærm på, så der ikke bliver nogen afdrift på de sprøjtemiddel. Det er træls, hvis det er sådan, det lander på blomster og grøntsager, fordi det har det ikke godt af. Når man så har sprøjtet for sit ukrudt, eller givet flydende gødning, eller belægningsrens, eller hvad man nu har brugt sin sprøjt til, så skal man jo huske, at den er tømt. En sprøjt, der står med meget væske i lang tid, den vil med tiden gå i stykker. Så man skal sørge for at rense den godt af med vand, og kigge efter i filteret, som sidder hernede i bunden. Er det rent, pænt, er der belægninger i, så skal det renses. Din sprøjte kører meget bedre, hvis man holder den ren og pæn.